Koldinghallerne er Danmarks nyeste og mest moderne business- og idrætscenter. Her finder man sportel, konference- og kursusfaciliteter, selskabslokaler og idrætsområder. Alt under ét tag. Koldinghallerne er placeret centralt i Danmark. Tæt ved motorvej, lufthavn og kollektiv trafik. Man når Kolding fra København, Aalborg og Hamburg inden for 2 timer. Skal man afholde konference eller kurser, er Koldinghallerne det oplagte valg. Her er lokaler, der er tilpasset et hvert formål, og alle er udstyret med den nyeste AV-teknologi. Samtidig giver det nyopførte sportel mulighed for indkvartering i umiddelbar tilknytning til kursus- og konferencefaciliteterne. De store moderne haller er meget velegnede til messer og udstillinger, og man lægger desuden lokaler til koncerter, forestillinger og events. Café Kul sørger dagen igennem for forfriskninger samt sund og ernæringsrigtig mad. I de store og lyse festlokaler tilbyder Restaurant Krit lækker festmiddag til store begivenheder som konfirmation, bryllup og fødselsdage. Og har man lyst til en sjov aften med venner, kollegaer eller familie, skaber bowlinghallen kombineret med Café Kul rammen om en dejlig og hyggelig aften med aktivitet og middag. Koldinghallerne. Life, business and sport.